Her er vi så igen med Rudersdal Marathon 3. juni 2007. Vi nærmer os Sjælsø her. Og en flot natur. Det er en flot dag med lidt varmt vejr, men ganske fint. En lille frisk vind. Det er perfekt. Flot sommerdag. Ja, det er svært ikke at synes, at det her det er et løb, man skal komme til. Så på gulvscenen, mange af jer. Godbei.